Det sidste år har vi jo haft butikken i Maribo. Vores navn butikken har både haft sine fordele, og de har haft sine ulemper. Vi har simpelthen besluttet os for, at butikken ikke længere skal hedde butikken. I de nye lokaler får vi meget større mulighed for at dyrke de her koncepter, vi har kørende nu, med at være kreative, innovative. Men i de nye lokaler kommer vi til at skabe minder. Jeg kommer til at skabe minder for livet som fotograf. Der bliver skabt en masse kreative mennesker. Vi kommer til at skabe hygge, og vi kommer til at skabe kreativitet. Så derfor kan vi nu præsentere nyheden om, at når vi åbner i nye lokaler, så hedder vi ikke længere butikken, men vi kommer til at hedde Skaberiet. Men Skaberiet synes vi er et rigtig godt dækkende navn for det, vi kommer til at stå for. Vi kommer til at skabe en masse ting, kreativitet, minder, glæde, hygge, grin. Så fra 1. november hedder butikken Skaberiet.